Velkommen til Nordic Web Designs Guide til CMS, hvor at du kan få at vide, hvordan du indsætter PDF eller billedhenvisninger i tekst. Det du gør, er, at du logger ind på dit CMS via cms.nordicwebdesign.dk og logger ind med din e-mail og din kode, som du har fået fra supportafdelingen. Lige nu er vi på vores forside, som vil være din forside for eksempel. Jeg kunne godt tænke mig at indsætte en PDF-fil her. Det kunne for eksempel være en guide til, hvordan man lavede CMS, eller det kunne bare være en testfil, som jeg viser jer her. Det man skriver er, for eksempel, her kan du se vores PDF. Man markerer så det, man gerne vil have, skal være linket. Så trykker man på den, der hedder link, en gang. Så går man over i den fane, der hedder upload. Og her der gennemser man på sin computer den fil, man gerne vil have, skal være der. Lige nu tager vi for eksempel pdf'en, test pdf, trykker åben, og så siger vi send it to server. Så venter man, så har man her. For at den åbner i en ny fane, der skal man trykke på target, og så skal man vælge hvad for et target, og så den, der hedder blank. Det betyder, at når man klikker på den, så åbner man i en ny fane. Så kan vi se, at vi har en markering hernede. Så trykker vi Save Draft. Så er den pludselig rød, og den laver et link. Vi ser så Publish Changes, for at vise, hvordan det ser ud, når det er kommet online. Når den er færdig, så går vi over her. Så kan vi se, det er online, vi har her. Er det her stykke. Når man så trykker på den, åbner der en ny fane, og din PDF-fil vil åbnes op. Man kan også lave det med et billede. Det fungerer på samme måde. Vi sletter lige den her. Vi kunne godt tænke os, at der ikke skulle være noget link på den, så derfor så trykker vi på unlink. Så er den ikke linket mere. Nu kunne vi godt tænke os, at det skulle linkes til et billede i stedet for. Her kan du se vores billede. Så markerer vi billedet, fordi det skal være det, som er linket. Trykker vi på link. Igen upload. Gennemse. Test 1, som er mit billede. Åben. Send it to the server. Target. Blank. OK. Den er nu markeret. Trykker Save Draft. Publish Changes. Venter på, at den uploader. Og når filen er uploadet, går vi over på vores online hjemmeside. Trykker Ctrl F5. Så kan vi se her, der er blevet opdateret. Så trykker vi på billedet. Her kan du se vores billede. Og så vil billedfilen ligge der.